EHUD er et livsmestringsforløb for udsatte unge. Det handler om at tage udgangspunkt i det, de elsker. Det er gaming i det her tilfælde. Og så lærer vi dem gennem et 20-28 ugers forløb, hvordan de klarer sig bedre i skolen. Vi putter meget kost, viden om motion, søvn og sundhed generelt ind i vores undervisning. Selvfølgelig handler det om gaming, men det handler om rigtig mange andre ting også. Og i løbet af de her uger her, så bliver de også i stand til at kunne se sig selv i en ny kontekst, hvor de også kan se sig selv i et fællesskab. De kan se sig selv brugbare i mange andre situationer, end de er vant til. Det er også noget, de kan tage med sig i skolen og i deres privatliv generelt. Da vi kom med i det her Life Science-projekt her, der synes vi, det gav rigtig god mening. Fordi vi har drevet EHUD i en årrække. Vi kunne se, det virkede, men hvad det var, der virkede specifikt, om hvilken del det skabte, det kunne vi kun gisne om. Så derfor var det vigtigt for os at komme ind i nogle partnerskaber med nogle videnspersoner, nogle forskningsenheder og nogen, der kan sætte data på de her ting her. Jeg er nede som evaluator, og det vil sige, at det er mig, der samler en masse data ind, som forhåbentlig kan gøre os klogere på, hvordan EHUD virker. Vi har dels spørgeskema-data og dels interview-data og sådan noget lidt mere feltobservationsagtige data, som vi alle sammen bruger til at finde ud af, hvordan EHUD virker. Men i første omgang er det noget med at finde ud af, om vi kan få de unge til at besvare de her spørgsmål, og hvilke mål, der egner sig til en effektevaluering. Vores rolle har egentlig været sådan lidt tværdelt. Til at starte med, så er vi jo selvfølgelig et system, som hjælper med at dokumentere de resultater, som EHUD de skaber. Men samtidig har vi været med i opstartsprocessen, hvor vi har hjulpet med at etablere den her datastrategi. Vi har jo lavet et individuelt progressionsdashboard, og det betyder så, at man har en oversigt over, hvordan at den individuelle borgers progression udvikler sig. Og på den måde kan man så justere og tilpasse interventionen undervejs i forløbet. Nogle tal, som helt sikkert har været noget, vi har kunnet måle på, har været de unges mødestabilitet. Og nu hvor vi gennem dataen kan se, at mødestabiliteten den er svingende, så kan vi nå at række ud til de unge, kan få dem ind og få snakket med dem omkring problemstillingerne, om det ligger i skolen eller derhjemme. Og det er en stor hjælp for os, og især også mig som coach i et EHUD-forløb. På den korte tid, som vi ligesom har kørt det, der har der været tydelige forandringer. Man kan se, at de bliver mere trygge. Det er tydeligt at se, at de bliver mere sociale, de bliver mere udadvendte, de snakker mere med hinanden, de interagerer mere med hinanden. Så det er klart, der bliver det gjort tydelige fremskridt. Samarbejdet mellem os og de forskellige partnere i projektet skaber synergi og gør, at vi kan lave nogle løsninger, der kan komme hurtigt ud at leve. Det er et super spændende projekt, og det her med at bruge de unges motivation for gaming til at lære dem noget om at beherske eget liv og sundhed, det tror jeg virkelig meget på, og det vil vi rigtig gerne være med til at vise virkning af. Samarbejdet har været enormt interessant for os at være en del af. Derved har vi fået en bredere palette af kompetencer, som gør, at den datastrategi, vi nu har udformet, står på et langt bedre grundlag, end hvis vi selv havde gjort det. Hvor vi før han arbejdede med synsninger, så arbejder vi nu med empiri, og det giver selvfølgelig muligheder for os at kunne udvikle EHUD, men også andre indsatser i forhold til unge mennesker, mere struktureret, end vi havde været i stand til tidligere. Det er vi ret taknemmelige for at have muligheden for at være en del af.